aften der sender vi live på Facebook. Det vil sige fra kl. 20.00 og godt og vel en times tid frem. Der kan man se Mads og undertegnet. Vi trykker go på et kamera, og så er der forhåbentlig en masse, der sidder hjemme i stuerne og ser med. Hvis man ser med, så har man mulighed for at gøre sig et godt køb. Vi har en række produkter, hvor vi ikke har så mange styk på lager, og dem vælger vi at sælge ud af til en skarp pris. Vi har afviklet de her live events af flere omgange, og det er selvfølgelig altid interessant for os at se på, hvor mange der egentlig følger med i løbet af sådan en seance. Også at se på, hvor lang tid de ser med. Det er de med i 1 minut, i 10 minutter eller i 60 minutter. Det er selvfølgelig også ret interessant. Og så sidst men ikke mindst, så er det selvfølgelig også interessant at se, hvor meget vi kan nå at omsætte for på en time. Der er selvfølgelig mange variabler, der spiller ind i forhold til de her datapunkter. Jeg kan sige, at når det er allersjovest for os rent økonomisk, så på en times tid, der kan vi omsætte for godt og vel 100.000 kroner. Det skal selvfølgelig med i ligningen, at vi sælger produkterne til en billigere pris end normalt, så vi tjener ikke så meget på de enheder, vi sælger. Og derudover så har vi altid nogle annoncekroner, vi bruger op til sådan et live-event, så vi bruger altså også penge på marketing. Mads er på vej fra Aalborg, og vi mødes over på kontoret her i København, så vi skal have gjort os klar, vi skal have stillet an, og så er vi ellers klar i aften kl. 20. Jeg følger op senere i videoen her, når vi er færdige med eventet. Her kan du se, hvordan vi fik stillet det hele op på kontoret. Totalt havde vi 25 forskellige produkter, som vi viste frem i løbet af liveudsendelsen. I går der fik vi sendt live på Facebook. Mads han er nu sendt retur til Aalborg. Alt i alt så gik det rigtig godt. Der var mange, der så med, og der var også mange, der var flinke og lægge en bestilling. Den endelige data har jeg faktisk ikke set endnu. Jeg ved ikke helt, hvor mange der så med. Jeg ved heller ikke, hvor lang tid folk de så med. Og jeg kender faktisk heller ikke den totale omsætning endnu. Og det tal, det kan faktisk også variere lidt, fordi det vi har filmet, det ligger faktisk tilgængeligt i 24 timer. Så hvis man kommer ind på bagkant på vores Facebook, så kan man faktisk finde den optagelse, vi har lavet. Og så kan man faktisk gå ind på bagkant stadigvæk og foretage en bestilling. Så tallene de kan faktisk godt ændre sig i op til 24 timer efter vi har sendt live. En spændende ting, der er sket i dag, er, at jeg har modtaget en kasse fra Portugal. Den her kasse, den indeholder en række prototyper. Det er sko, det er loafers og det er støvler. Jeg tænker, at I som de første skal have lov at se nogle af de her prototyper. Så jeg hopper lige ind på kontoret og henter kassen, så kan jeg lige prøve at vise noget af det frem. Så skal I bare se. En smule uhandig at løfte. Men der er spændende ting her iblandt. Hvis jeg lige sætter det ned. Lad os se, hvordan vi lige gør det her bedst. Jeg sidder i sådan lidt vakkelvorende bordbænkesæt her. Lad os se, om ikke det kan klare min vægt. Først så har vi 2 forskellige loafers. Vi kalder dem vores signature loafers. De er faktisk sjovt nok helt nye, i og med at det er prototyper. Men dem her, de er sat i produktion. De står til at lande om en måneds tid. Så vi har dem altså snart på lager. Umiddelbart så ser alt rigtig, rigtig godt ud. Jeg glæder mig selv til lige at prøve dem og få gået lidt i dem. Og så ser jeg selvfølgelig frem til, at de lander om en måneds tid. Lad os se, hvad der ellers lige gemmer sig. Der er et par sko, som jeg ikke kan vise, fordi det er en hemmelighed. Noget, der bliver lanceret senere i år, en limited edition. Den er vi ikke helt klar til at vise frem endnu. Men vi kan jo starte med at tage de her 2 frem. Det er faktisk 2 forskellige støvler. De ligner tilnærmelsesvis hinanden, men de er altså ikke helt ens. Der er også, hvis jeg ellers kan have motorik til det, så er der 2 forskellige såler på de her 2. Det er højst sandsynligt noget, der kommer senere på året, når vi nærmer os vintermånederne. Det ser umiddelbart ret godt ud, så dem glæder jeg mig også til at få set nærmere på. Næste pakke at åbne, det er jo lidt som juleaften det her. Hvis man er kender af vores brand, så vil man vide, at vi på nuværende tidspunkt har en Chelsea boot i vores kollektion. En Black Edition og en Brown Edition. Den her, den har lidt ændret design. Silhouetten er nogenlunde identisk. Sålen er ikke identisk. Den her er noget højere end den sål, vi har på vores nuværende udgave. Den glæder mig også til at få prøvet og se, hvordan den ligesom arter sig, når man kommer ud og gå i den. Men det ser fornuftigt ud. Så har vi endnu en kasse her. Lad os se, hvad der gemmer sig i den. En Derby-sko. Vi har en Derby-sko på vores shop lige nu. Det her, det er igen en ny version. En anden type sål. Det er også en lidt anden silhuet. Helt grundlæggende, så synes jeg, det er ret cool. En meget elegant sko, meget elegant silhuet. Så den tror jeg nok skal ende ud som noget rigtig godt. Endnu en
en loafer. Den her gang med en lidt mere chunky sål. Vi har jo et par på shoppen, der i forvejen har den her chunky sål, og så på den her har vi lidt flere detaljer. Det har vi ikke på nogen af de nuværende, den her lille sådan, kvast eksempelvis. Den er jeg også ret spændt på at se, hvordan den ender. Så det er lidt af de ting, vi har på vej. Loafers, et par sko, nogle støvler, og så er der som sagt en kasse, jeg har gemt væk, taget til side. Den er ikke helt klar til at vise endnu, men der kommer endnu et af de her Limited Editions Collabs, som vi sætter til salg til oktober, regner jeg med det bliver. Så der er stadig lige lidt ventetid, før vi kan afsløre, hvem det er, vi den her gang laver et samarbejde med. Men jeg er ret spændt på det. Så det var et lille indblik i, hvad der rører sig af produkter, og inden længe, så vil de fleste af de her produkter være at finde inde på vores webshop. Det var dermed alt, jeg havde for den her episode. Jeg siger tak, fordi du har set med, og så håber jeg, at vi ses igen i næste episode.